Velkommen til vores video om Honda CRF L100 Africa Twin. I dag ser vi på, hvorfor denne rejseenduro har haft så mange fans i årevis, og hvor den i hverdagen og på længere ture også kan støde på udfordringer. Det handler om de klassiske styrker, offroad-venlig geometri, masser af elektronik og en motor med masser af karakter, men også om emner som vægt, rækkevidde og de små nuancer i gashåndtagets respons. Så du til sidst ikke bare kender tallene, men reelt kan vurdere, om Africa Twin passer til din måde at køre på, pendling, alpemæssige pas, langfart eller grusveje. Vi kommer også ind på vigtige udstyrsvarianter som den ekstra udstyrte DCT dobbeltkoblingsgearkasse og Adventure Sports versionen med stor tank. Præsenteret af Motorized.de, jeres go-to-sted for nye og brugte reservedele. Gern. Mir fehlt nur der eigentliche Text von Szene 2. In deiner Nachricht steht nach Original. Bitte sende den deutschen Voice-Over-Text für Szene 2 oder ein Foto-Screenshot davon, dann übersetze ich ihn idiomatisch und natürlich ins Dänische. CRF L100 Africa Twin, internt ført som CRF L100L, kom i 2020 som en målrettet videreudvikling af CRF 1000L. Honda holdt en klar kurs. Mere træk fra lave omdrejninger, bedre finesse i elektronikken og samtidig en rendyrket enduro-DNA, der ikke bare ser eventyrklar ud. Slagvolumen voksede til Impuls 4 Ursa kubik, og 6-akset EMU-assistance gjorde kurve-ABS og traction control markant mere præcise. Afhængigt af versionen forblev vægten konkurrencedygtig, og for dem, der vil have ekstra komfort, var DCT stadig et oplagt valg. Senere opdateringer gav, ud over små ændringer, også mere touring-fokus, blandt andet med revideret kåbe og et moderne farvedisplay med smartphone-tilkobling. Særligt ikonisk, Adventure Sports-udgaven med 24,8 liters tank som langdistancevarianten. Gern, mir fehlt nur der eigentliche Text. Bitte sende den deutschen Voice-Over-Text für Szene 4, dann übersetze ich ihn ins idiomatische, natürliche und ansprechende Dänisch. I kernen arbejder en væskekølet parallel twin på 8,4 quitters kubikcentimeter, som leverer 65 kW ved 7.100 omdrejninger i minuttet og 105 Nm ved 6.200 fps. Du kan vælge mellem en 6-trins gearkasse eller Hondas dobbeltkoblingsgearkasse DCT, der især i tæt stop-and-go fjerner en masse stress. Chassiset bygger på en stålramme i halvdobbelt vuggekonstruktion, foran med en 45 mm upside-down forgaffel og bagtil med Prolink støddæmper. Begge dele justerbare og udviklet med solide terrænreserver. Forbremsen er med dobbeltskiver og radialt monteret 4-stemplede kalibre. Det EMU-understøttede Kurve ABS kan til offroad deaktiveres på baghjulet. Klassisk opsætning. 21 tommer foran, 18 tommer bagpå. Gern, mir fehlt nur der eigentliche Text. Bitte sende den deutschen Voice-Over-Text für Szene 6, dann übersetze ich ihn idiomatisch und natürlich ins Dänische. Visuelt holder Africa Twin sig bevidst tæt på rallyforbilledet. En slank midtersektion, en høj front og den markante Twin LED-lyssignatur giver øjeblikkelig genkendelse, uden at det bliver unødigt futuristisk. Tanken er formet, så du kan arbejde dig frem over cyklen, når du kører stående, en detalje for dem, der faktisk kører på grus og ikke bare taler om det. Sidestillingen er oprejst, styret er bredt, og knævinklen er skabt til lange etaper. Afhængigt af version kan sædet højdejusteres, hvilket er afgørende på en enduro med 21 tommers forhjul. I praksis scorer cockpittet point. Den 6,tommers TFT-skærm betjenes via den venstre firevejsknap og understøtter både Apple CarPlay og Android Auto. Håndbeskyttere og et solidt bagageområde fuldender pakken. Gern, mir fehlt nur der eigentliche Text. Bitte sende den deutschen Voice-Over-Text für Szene 8 oder ein Foto-Screenshot davon, dann übersetze ich ihn idiomatisch und natürlich ins Dänische. I hverdagen kører CRF L100 overraskende afslappet, så længe man accepterer den størrelse. Motoren trækker tidligt, virker aldrig nervøs og passer derfor lige godt til pendling som til længere ture. I byen giver den høje sideposition et rigtig godt overblik, men ved manøvrering mærker man vægten, især med DCT, som både lægger ekstra kilo til og kræver lidt tilvænning ved helt lav fart. På landevejen føles den neutral og forudsigelig. 21/18 tommer hjulsetup giver stabilitet på ujævn asfalt, men koster en smule agilitet sammenlignet med rendyrkede vejorienterede rejseenduroer. Den er for alvor i sit ace, når underlaget bliver dårligere. Shower-affjedringen tager kanter pænt, og 6-aksers EMU'en styrer traktion og kurve ABS mærkbart fint. Praktisk på tur,
Fahrtpilot afhängig der Modell. Bitte schick mir den deutschen Voice-Over-Text von Erfehlt nach Original. Dann übersetze ich ihn idiomatisch und natürlich ins Dänische. Wenn es mehrere Versionen gibt, sag mir bitte auch kurz gewünschter Ton, zum Beispiel sachlich, emotional, humorvoll. Zielgruppe. Du-Sie-Ansprache in Dänisch. Typisch du.